Omkring år 800 til omkring 1100-tallet havde Danmark en vikingetid. Det var i denne periode, at Danmark blev et samlet kongerige, kristendommen blev indført, og byer som Ribe, Aarhus og Roskilde bliver grundlagt. I næste weekend slår 150 fritidsvikinger sig ned på Ishøj Tange og gendanner meget fra vikingetiden. Og der kan man jo møde, hvad der kunne have været i vikingetiden, hvis der havde været en Ishøj Tange dengang. Så der er jo handelsfolk med alle deres forskellige varer i læder og træ og pil, og der er bronze og sølv, der er smykker, der er vanvittigt flotte håndværk. Der vil være håndlavede knive, og der vil være øl, der vil være noget at spise for publikum, der kommer. Og så vil der være rigtig mange aktiviteter, som børn kan prøve. Man kan lave bånd, og man kan prøve at udfordre en kriger. Man vil faktisk også kunne prøve at ride om kap med en af de her heste, og hvordan vi gør det, det kan man opleve på markedet. Så det bliver noget, der arrangeres, noget, der integrerer hele familien. Alle kan få noget ud af det. De fleste folk i vikingetiden var bønder og handlende. Den lille del, der drog ud på plyndringstogter, er dog dem, der har fået mest opmærksomhed i historieskrivningen. Så jeg er jo en stor mand her, og jeg er en af krigerne også, som det ses. Og vi går rundt og lave aktiviteter på markedet, sammen med en hel masse andre krigere, som kommer og vil være med sammen med børnene og slås med børnene, og også vise krigeropvisning. Altså med slåskamp. Det er med de rigtige våben, så man jo kan se, at de våben, vi har, så bliver de brugt. Det er ikke for sjovt, det er en kampsport, og vi slår til, og man kan både se og høre det, og man kan også, for børnens skyld, man kan jo få lov til at have våben i hænderne og mærke, hvordan våben var for 1000 år siden. Altså mange af de ting, vi laver, laver vi selv. Jeg er selv et fritidssmed, så mange af de jernting, jeg har på mig, er lavet mig selv. Lige der bjælden er ikke, men den er typisk for tiden. Den er fundet flere steder i de nordiske lande med, som siger, med den her typiske øjentildækning eller en nasal guard, som man kalder det, med en streg ned i midten. Det er fundet lige omkring vikingetiden. Signe, du er vikingebarn. Hvad laver vikingebørn? Jamen altså, vi løber rundt og så hjælper andre, og vi henter vand til hestene og tager dem ud, når nogen skal bruge dem. Og sådan. Og sådan noget, jeg synes, jeg er sjovt ved det, det er, at man ser de venner, man har mødt derovre, og dem ser man jo ellers ikke til daglig. Det vil sige, at du kommer på flere vikingemarkeder? Ja, jeg kommer på flere vikingemarkeder. Og de, der er på de markeder, det er dem, du så møder ude på Ishøj Tange, for eksempel? Ja, nogle af dem. Du kommer gående her i en meget flot og farverig dragt. Hvad er det for en? Jamen, det er jo en russisk inspireret vikingedragt. Det vil sige, at den her har man båret i Rusland? Formentlig. Hvad er du på vikingemarkedet, når du går rundt? Jamen, udover at jeg laver noget vikinghåndværk, så fungerer jeg som ritter for pladsen også. Det vil sige, at du sætter plaster på også? Det gør jeg i hvert fald. Men ellers så går du rundt på pladsen og laver hvad? Jamen, jeg arbejder lidt i træ og lidt i reb. Og privat bestillingsordre. Så du snikkererer på vikingmarkedet? Ja, det gør jeg. Simon, du ser voldsom ud. Du har skjold, og du har sværd og nogle specielle handsker. Hvad er du på vikingmarkedet? Jamen, altså, jeg er kriger. For de fleste af os, så er det en sport. Ligesom nogen, de går ned til badminton og hygger. Altså, man kan blande sådan, du kan tage lidt elementer fra badminton, og så tager du noget fra sportfægtning, og så blander du det sammen, og så tager du vikingtidsvåben. Og så slås man. I den virkelige vikingeverden, så var det dig, der tog ud og forsvarede byen? Virkelig verden, der ville jeg være kriger. Jeg ville højst sandsynligt være det, som jeg er nu. Ville jeg være en lidt dygtigere kriger. Jeg ville højst sandsynligt være en hirdsmand, der som vinteren udøver en eller anden form for håndværk. Skjoldet har jeg selv lavet. Lige det svær har jeg købt det her, men ellers så laver jeg selv svær. Og alt andet udstyr laver jeg selv. Det er ligesom en ting, jeg har med. Jeg vil gerne prøve tingene. Prøve at lave tingene og se, hvordan det er. Og det, vi normalt dyrker, er sådan en forfinet kampsport, som folk, der sportfægter. Og det er ikke noget, I kommer til skade af? På ingen måde. Jeg plejer at træne et sted mellem 2,5 og 5 timer om ugen, for simpelthen at være i træning. Vikingemarkedet kan opleves på Ishøj Tange lørdag den 10. september fra kl. 10 til 17 og søndag den 11. september fra kl. 10 til 16. Prisen er 40 kroner for voksne, og børn kommer gratis ind. I år der bliver der en koncert om aftenen, som man kan købe billetter til. Og det vil sige, at kl. 19 kan dem, der har købt billet til koncerten, komme igen
at opleve en koncert på historiske instrumenter, men også rytmisk musik, sammen med de vikinger, som er på bopladsen. Så det bliver en fuldstændig unik sceneopsætning, som bandet af Synje får i år.